Godmorgen, Nadia. Godmorgen. Jeg tænder lige lyset. Ja. Godmorgen. Godmorgen, Mulle. Godmorgen. Er du sovet godt? Ja, det har jeg. Har du sovet godt? Jeg har sovet godt. Ja. Og nu glæder jeg mig til en god dag sammen med dig. Hvad skal vi lave? Vi skal op og have morgenkaffe til at starte med. Okay. Og lidt morgenmad. Og jeg har ikke lavet noget. Jeg ved ikke, om jeg har noget morgenmad. Nej, det har jeg. Er det rigtigt? Jeg sørger for dig. Er du klar? Ja, det er. Fryser du i dag? Det er godt brugt, tror jeg. Måske. Du bruger en trøje. Ved du hvad, jeg starter bare med at give dig bukser på. Ja. Så kan du lige beholde dynen heroppe. Ja. Det er dejligt. Ja, det er dejligt. Du får lige lidt varme her. Hvor er det dejligt. Det er du god til. Det er jeg glad for. Er det det?